Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise jer rundt i min campingvogn, eller en vi har lånt. Min far har lånt min fars venner. Så lige nu er jeg på ferie, så jeg vil bare vise jer rundt. Okay, lige nu sidder jeg i min seng. Her. Det er så min seng, ikke? Der ligger min nye hørbe for. Mega fed. Så har jeg min bamse. Så har jeg lidt bøger deroppe, lidt film, Playstation, TV, anlæg, sådan min creme og hårbørste og sådan noget. Og nogle små skab, der ikke er mit tøj. Og en lille lampe. Så hvis vi kigger her, så har vi døren lige her. Sådan en seng. Så hvis vi går lidt længere over, så får du køkkenet her. Her der har vi bare en shampoo stående. Så faktisk ikke skal stå der. Så, men ja, så har vi sådan lidt forskellige hundeguffer, lidt knive, lidt cigaretter, masser af skab, mikrobølgeovn, min pakke. Det er fordi vi bruger ikke det her, vi bruger det der ude i teltet. Så herinde, der sover sådan min far. Det er hans taske der. Han sover han. Ja, den er mindre end min. Men de har vindueskarm. Det er jeg ikke. Og så kan de sådan trække for her, så hvis jeg lige kan vise det, så her kan de bare trække for. Men lige nu kan jeg ikke, fordi der ligger sådan en pude i vejen, men de kan trække for. Så hvis vi går herover, så kan I se, der hænger en morgenkåbe. Så kan I se, det ligner bare et helt normalt skab, men der er ikke noget håndtag. Så trykker man på den, og så kommer der håndtag ud. Det er så badeværelset. Her. Jeg skal lige sige, nogle af tingene er ikke vores. Det her er ikke vores. Det her er ikke vores. Det her nede er altså heller ikke vores. Og det der er altså ikke vores. Eller det her håndklæde. Det er kun den der min toilettaske. Og så den her. I undrer nok, hvad det er. Det er en håndvask. Simpelthen. Det er sådan en håndvask, du kan slå ned og op. Sådan når du er ude på toilettet. Mega smart. Men man må ikke bruge det her toilet. Det må man kun bruge, hvis det er sådan om natten, eller virkelig tidligt om morgenen, fordi ellers så skal man bruge de andre. Men som I kan se, har vi et endnu skab her, hvor vi skal trykke. Så har vi sådan min kuffert. Og alt det der ikke er vores rode. Det er sådan et klædeskab, men som bliver brugt til depot. Så kan I se, så går vi lige ud her døren. Så kommer vi sådan ud her til forteltet. Herover der vasker vi op. Og der er bare sådan en ting. Og der er min hund udenfor. Så herover der sidder min far. Spiller poker. Her laver vi så mad. Her er de her komfur. Og herover er vores køleskab og fryser. Eller som I kan se. Yes. Vi har sådan 3 ting. Og så herover der har vi sådan et bord, hvor vi har en ovn. En kaffemaskine, en elkæde, nogle kander, lidt rodet ting herovre, nogle lys og sådan, nogle net og noget kaffe, nogle tandbørster, og så hernede har vi legetøj, som også sådan en legetøj, man kan køre rundt på. Så har vi tv, og sådan en lille båd, fordi der er en pool heroppe. Så ja, det er så min hund, Jean. Men det herovre, vi vasker op, det er mit job at vaske op, så I kan lige få et hurtigt kig udenfor. Det ser altså sådan her ud udenfor. Der står sådan en grill og et bord, en parasol. Og så holder vores bil der. Og så er min hunds mad og vandskål. Og den der store ting, det er lys. Så yes, og her har vi så trappen. Så ja. Men nu er jeg på vej ind igen. Campingvognen. Whee! Yes, jeg vil bare sige, at det var alt for min video i dag. Jeg håber, I vil se med i min næste video. Så hej!